Det er rart at have pels, fordi at så er det, jeg synes også, det er meget vigtigt at have pels, fordi at så kan man sådan lære, hvordan det er, at man er over for hinanden. Det er man sådan lidt om pels, og hvordan man skal opføre sig. Hvis nu vi, altså lyt når andre har ordet, det betyder, at hvis man, hvis nu ens lærer fortæller noget, så skal man ikke bare sådan sidde og snakke med sin sidekammerat eller den, der er over for en. Og hvis man skal arbejde sammen, så skal man sidde og uenestemme. Ja, tale lige så stille.